denne her uge, der har jeg været en tur ned ad Memory Lane. Der er så mange af jer, der kommer og siger, kan du huske, og hvor har det været sjovt, og så videre. Og det har det jo. Og hvor har vi lavet mange fine juleting. Og den her gang har jeg tænkt lidt på det grønne og på juletræerne. Og en ting, jeg kom til at tænke på, det var vores smukke julelæser. Og dem har jeg prøvet at bruge på en lidt anden måde. Prøv at se, her har jeg sat en åndet strimmel på i kanten af et stykke pergament. Og så er der kommet små, fine granranker rundt i kanten. Og her er der en 3D julemand. Når vi lavede 3D med dem, så brugte vi de her klæbestrimler. Og dem kan man selv klippe lige i den størrelse, man gerne har brug for. Og så synes jeg især nu, at pincetten er rigtig god at bruge til. Jeg synes altså, de er så vidunderlige, de juleting, man kan bruge laseren til at lave, så jeg har været helt væk i det. De er jo allerede sat ned, de er på restsalg, de koster kun 10 kroner per styk. Jeg håber også, I får lavet nogle smukke kort med dem. Her i butikken har vi også dekoreret rigtig meget med juletræer. Og indimellem har vi næsten haft det til at se ud som en hel skov. Og de er også til salg nu. Det her smukke juletræ, det er helt naturtro. Det har stået her i mange år. Og nu kan du købe det med alt pynten, alt håndlavet pynt her fra Karen Marie Klip. Men du kan først få den med hjem den 15. december. 1200 kroner, så er den din. Der er kun én. Det her smukke juletræ, det er den samme type, men den vil vi kun sælge uden pynt. Den koster 800 kroner. Det her juletræer, ja, det er ikke til at se det juletræer det hele. Nogle af dem skal sættes sammen. De koster bare 10 kroner per del. Og en gang der kunne vi faktisk få en hel skov ud af den. Dem må I tage med hjem med det samme. Farvel, vi ses i næste uge.